Hvornår var det, du var hjemme? Skal de? Ej, hvor fedt. Nå, det er da også ret... Så fordi det er der mange, der ser. Jamen, der er allerede gået så meget. Se. Nej, det er ikke så vandet. Akter eller noget. Ej, det ser godt ud. Velkommen til. Malte. Malte. Jeg fik stjålet alle mine ting i lufthavnen. Seriøst? Ja. Hvor er vi henne? Jeg troede, det var et seriøst spørgsmål. Kan lave nogle sjove... Er du glad, Signe? Ja. Er du glad? Nej. Er du glad? Nej. Er du glad? Nej. Er du glad? Okay. Er du glad? Ja. Er du glad? Ja, fordi jeg nu blev centrum. Tak. Er du glad? Ja. Det er godt nok tæt på. Fordi vi spørger sig, ja. Er du glad? Ja. Regner. Hvor skal vi hjem herfra? Hun er også kendt mellem drenge, så vi nok... Jeg skal tisse. Vi kunne også gå hen til fodgængeroverfældet. Ej, det er sgu da dejligt. Nu tager vi bare alle. Ej, det er dejligt. Så hop i på bilen. Vi er din rør, kommer med på kamera. Ej, det er ikke så slemt, når du har været i. Jo, når man først kommer i. Jeg synes sådan, det er hårdt. Og ondt. Du kan ikke nå på den. Lad de alle sammen komme ned, og så direkte op igen. Det er hårdt. Ja. Jeg kan virkelig ikke svømme. Over vandet. Vi ligger bare over vandet. Ej, fint op ud dig så. Jeg synes, det kommer ikke til at sige op. Det er fucking hårdt. Og det er virkelig hårdt. Altså, vi er bare huslukke idioter. Signe, svøm herhen. Her, jeg filmer. Den kan kun filme den her. Jeg kan ikke se noget. Vi er ude af bære. Sådan der. 1, 2, 3 nu. Nu. Okay, jeg er klar. Og vi er nu hoppet i vandet for første gang, i hvert fald mange af os, for at indvie vores studietur. Vandet er meget saltholdigt, så man flyder let. Og det betyder også, at når man får det i munden, så smager det virkelig, virkelig skidt. Og når man får det i øjnene, så gør det virkelig, virkelig ondt. Hvad skal vi i aften? I aften der skal vi måske i byen, og vi kommer alle sammen til at have røde i øjnene. Kom så, Maria. Under vandet. Hej, Signe. Nej, jeg pisser ikke. Jeg mister mig, når du mister, så synes du pisse i gamle bare.
Nå, hvad skal vi så? Vi skal ud og have en morgenburger. Nice. Hvad? Lækkert. Koldt. Siger du, det er koldt? Det er ikke koldt, det er pissekoldt. Jeg er sikker. Bare sig det, Signe. Du må gerne skrige. Så, Lene. Kommer alligevel. Det er koldt. Så er vi i. Filmer nu. Okay, den filmer nu. Før du går i gang med... Hvad? Nej, jeg skal holde kæft. Før du går i gang, skal du have det såkaldte ABC-udstyr, der består af en maske, en snorkel og svømmefødder eller finner. Husk altid at tage solcreme på, da solen bliver reflekteret i vandet, også selvom du bliver afkølet i vandet. Husk altid at tage solcreme på, da solen bliver reflekteret i vandet, også selvom du bliver afkølet i vandet. Velkommen til denne snorkleguide for dig, der gerne vil opleve Maltas enestående undervandsliv i det azurblå hav. Snorkling handler ikke om at svømme stærkt, men om at flyde i overfladen. Jeg har fundet nogle gule fisk. Gule? Ja, dem har jeg filmet. Godt. Jeg har også min egen med. Nå ja, tak fordi måske vil jeg gerne have den, når jeg er ude i vandet. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge det her. Ej, tag. Prøv at se Lene. Jeg filmer hende. Ikke længere. Og min snorkel, den så er nede i vandet også.
Okay. Nu skal jeg mærke, om du kan trække hver eller ej. Maja, der er fisk nu. Go. Kan det flyve? Nico, hvad dag er det i dag? Hold kæft. Nico, hvad dag er det i dag? Tredje dag på. Nico, hvad dag er det i dag? Tredje dag på. Astrid, hvad dag er det i dag? Tredje dag på. Er mine ting derovre? Nej, mine ting er der. Nej. Nej. Det gør ingenting. Nej, det gør ikke dig. Du vil bare lige kigge ind på den, der har lidt. Det gør det. Du vil ikke spise nogle chips? Ja. Det bedste tidspunkt på døgnet er morgen. Det bedste tidspunkt på døgnet er om morgenen, da livet i havet på... Det bedste tidspunkt på døgnet er om morgenen, da livet i havet er mest aktiv på dette tidspunkt. Samtidig er chancen for at være alene i vandet større. Husk dog, at du aldrig må snorkle alene.